Er du vred? Eller frustreret. Eller stresset. Eller presset. Hvis du sådan føler, at du er lige ved at eksplodere, så er det nu, at du skal prøve løveånden. Er I klar? Hvad var det med det? Du trækker vejret ind gennem næsen og puster kraftigt ud gennem munden, mens tungen den hænger ud. Det lyder måske skørt, Nej, ikke altid. Det var sjovt. men det kan hjælpe dig med at slippe spændinger. Ikke gennem næsen. Ud gennem munden. Så hvis du også gerne vil være mere afslappet, mindre stresset, bare have det federe, så kom ind og træk vejret med os. Og det er også 4. I Aarhus. Eller Rødovre. Center for Bevidsthed. .dk. Vi ses. Hej. Hej.